Lad den danske viking sejre i vort elskede Skåneland, kernen i det vi kalder fædreland. Herfra kom nationens tapre mænd, lige fra gyngerne til en adelig videnskabsmand. I Østerlen står alle stene ved havets brusen. Livet og lyset her giver os, det danske folk, et susen. Ikke så langt derfra rejser åsen sig op så smukt. Skærgården lige så i det smukke Hanø-bugt. Lad den danske viking sejre i vort elskede Skåneland. Kattegat og Øresund vil skille os ej. Havet er vor folks sande landevej, lige fra skibstrafik og nu en bro. De skånlandske kvinder har vores moders stemme, en dejlig røst, som man aldrig vil glemme. Hvor Danmark vil snart kalde på sine børn, som hun gjorde, og vi bliver frie for den tyske ørn. Lad den danske viking sejre i vort elskede Skåneland. En dag vil han sejre, og vort land bliver et. Jyder som skånelændere, det samme folk. Det folk, som bebor de danske øer. Det Danmark har blødt 100 år. Lad os ej glemme det, og hele vort nationale sorg. Den dag i dag er den skånelandske løve i vort skjold. Alle dagene har vi haft det siden Hedenold.